Elsa Dreisig er uden sammenligning en af tidens største danske operatalenter. Med suveræn musikalitet har Elsa for længst slået sit navn fast på den internationale scene. På trods af dette er vi endnu en del danskere, som ikke kender hendes navn og det, hun står for. Og det vil vi gerne lave om på med denne pris. Når Elsa Dreisig udfolder sit sangtalent, rammer hendes vokal publikum med en renhed, der både vidner om sanselig melankoli, kunstnerisk overskud og alsidighed. Inden for en kunstart, der normalt hylder individet, insisterer Elsa på at se sit bidrag som en del af en helhed. Hun ønsker at være til stede, imens kunsten skabes, og dermed at være en del af den kollektive skabelsesproces. Med Elsas tilgang opdages der konstant nye metoder, nye samarbejder, og der afprøves nye roller. På den måde bliver Elsas udvikling en proces, der driver hende mod nye kunstneriske horisonter. Kronprinsparets kulturpris gives for det kunstneriske arbejde, Elsa Dreisig udfører med særlig stor kapacitet og engagement. Et arbejde, der uden tvivl placerer hende blandt verdens bedste solister. Vi ser frem til, at Elsa Dreisig vil tage os med på endnu flere musikalske oplevelser i fremtiden og vise vejen for nye måder at udvikle opera-genren på. Hjerteligt tillykke. God aften alle sammen. Jeg er meget stolt og meget taknemmelig over at modtage denne pris. At modtage anerkendelsen for min kunst er ikke nødvendigvis nemt, men det er uundværligt og vitalt for mig som kunstner. Det forpligter og ansporer mig til at fortsætte af det spor, som jeg har valgt at følge i livet. Til trods for, at kronprinsparet kun kender mig igennem mit professionelle virke, så føler jeg, at de har set mere i mig end operasangerinde. De har også set mennesket. Og det fylder mig med glæde, fordi det fortæller mig, at min stemme viser mig som den, jeg er. Da jeg først fik at vide, at jeg skulle modtage denne pris, havde jeg svært ved at tro, at det kunne være rigtigt. Jeg har godt nok blod, dansk blod i årene, og min familie har hjemme her. Dog bor jeg i Tyskland, og er vokset op i Frankrig. Men at modtage kronprinsparets kulturpris i aften fortæller mig, at det ikke er så vigtigt, hvor jeg synger, men hvorfor og hvordan jeg synger. Sang kender ikke landegrænser. Sang er universelt. Og Danmark vil altid være stedet, jeg vibrerer, uanset hvor jeg synger. Tusind tak til alle jer, der støtter mig, når jeg går på scenen. Tusind tak til Bikubenfonden for at gøre denne pris mulig. Og deres kongelige højhed, kronprins Frederik, deres kongelige højhed, kronprinsesse Marie. Tusind tak for denne pris.